Hej. Hej. Jeg sidder her med to repræsentanter fra studenterrådet, der måske lige starte med at præsentere jer selv. Ja, jeg hedder Ditte, jeg læser uddannelsesvidenskab, og jeg hedder Line, og jeg læser religionsvidenskab og samfundsfag. Og vi kommer begge to fra studenterrådet. Hvad får man studerende på AU ud af at stemme til universitetsvalget? Helt grundlæggende så får man det ud af at stemme til universitetsvalget, at vi får et bedre universitet. Og det handler om, at vi skal sikre medindflydelse og medinddragelse af studerende på alle niveauer i de beslutninger, der er taget på AU-niveau. Og det er også kun helt naturligt, fordi studerende er langt den største population på universitetet. Og det er vigtigt at få vores perspektiv med ind over, for det er os, der ved, os som studerende, der ved, hvad der sker ude på vores studier og hvad der sker i vores hverdag. Ja, altså. Kan I komme med nogle eksempler? Ja, altså. Det er sådan, at man er ved at lave et nyt campus 2.0. Det gamle kommunehospital i Aarhus, det er ved at blive ombygget til et nyt campus, hvor en masse studier skal flytte over i løbet af de næste år. Og vi har hele tiden talt for, at vi ligesom skulle have en sådan inddragende proces, hvor input skulle komme nedefra. Og det er også det, vi ser nu, at der faktisk er en inddragende proces i gang, hvor almindelige studerende og almindelige medarbejdere kan komme med deres forslag til, hvordan det her nye campus ser ud, sådan så vi får et rigtig godt studiemiljø, som vi ved er afgørende for, at studerende trives og at vi har i nogle ordentlige uddannelser. Og et andet eksempel kunne være sådan noget som økonomi, som man arbejder rigtig meget med i bestyrelsen. Og en af de ting, som vi har arbejdet rigtig meget med det seneste år i 2018, det er sådan noget som at få pengene ud af opsparingerne, ud at spille i forskning ud på uddannelsen, sådan så de ikke bare ligger og trækker støv på en opsparing, men kommer ud og ligesom gør sig til gældende ude på uddannelserne. Og nu nævner du lige studenterrådet, og hvad er så jeres mærkesager? Hvorfor skal man simpelthen Vi har en mærkesag, der hedder fokus på forskningsbaseret undervisning, og det handler om, at vi skal have forskningen ned i vores undervisning. Det skal vi gøre ved, at vi får opklasseret vores undervisere, så de har mulighed for at udvikle deres undervisning med de nyeste forskningselementer. Og på den måde så får vi også uddannede kandidater, som er opdateret på den forskning, der bliver bedrevet på universitetet, og derfor er bedre kandidater. Ja, og en anden mærkesag, vi har, det er digitalisering, som styrker uddannelseskvalitet. Det er sådan, at i 2017, der vedtog man i bestyrelsen en større strategisk satsning for digitalisering. Og en del af den her satsning, den angår altså sådan didaktisk brug af IT i undervisningen. Og vi vil arbejde for, at det sker sådan under inddragelse af den enkelte uddannelsesbehov, sådan, så det sker på den enkelte uddannelsespræmisser, og ikke bare er digitalisering for digitaliseringens skyld. Fordi vi synes, der er et kæmpe potentiale i det, og det skal vi udnytte, så det leder til nogle bedre uddannelser. Ja. Mange tak for jeres tid.